Jeg hedder Stefan, og jeg er 30 år, og jeg har været her på skolen i snart 6 år. Jeg startede med at spille bordtennis selv, da jeg var 7 år gammel. Jeg blev danskmester som 16-årig i junior, og så flyttede jeg til Brøndby, hvor jeg spillede med seniorlandsholdstruppen, indtil jeg var 22 år gammel. Og startede her på skolen, da jeg var 24 år. Mine 2 storebrødre, de fik et bordtennisbord af min mormor, og de ville ikke rigtig spille med mig i starten, men da jeg begyndte så småt at kunne kigge over bordet, så fik jeg lov at spille mere og mere med. Jeg må stå på en kasse i starten, og der gik ikke så længe, inden jeg faktisk kunne slå mine storebrødre. Som 7-årig, der startede jeg så i Grindsted Bordtennisklub, indtil jeg var 11 år, hvor vi så flyttede til Esbjerg. Og så som 16-årig blev jeg så dansk mester i junior, og efter det så ringede landstræneren over for Brøndby og ville have mig derover at bo. Og der boede jeg så i 6 år og trænede med ungdomslandsholdstruppen og seniorlandsholdstruppen senere også. Hvis jeg skal nævne højdepunkt, så er det helt klart som seniorspiller. Det var faktisk min sidste kamp i karrieren. Der stod jeg oppe i Brønderslev og spillede DM-finale, altså i seniorhold, hvor jeg spillede for Køge. Og der spillede jeg mit livs bedste bordtennis lige præcis den aften, hvor jeg så også stoppede. Og det endte faktisk med at vinde de sidste 13 bolde i min sidste kamp. Som 22-årig så stoppede jeg, kan man sige, min elitekarriere der og blev så træner her på skolen 2 år efter. Undervisningen foregår på den måde, at der til hovedparten af vores træninger kommer spillere ude fra den lokale klub og spiller med de bedste af spillerne her, og det får de rigtig meget ud af. Det, som er vigtigt for os, det er, at her på efterskolen, der er dem, der gerne vil spille for at blive bedre, at de har muligheden for dem, men også dem, som måske mere spiller bare for at hygge sig og have det sjovt, jamen det er vigtigt, at vi også giver muligheden for det, så det går hånd i hånd. Dem, som har lyst til at spille ekstra meget, de har undervisning 3 gange i ugen, og så har de mulighed for at komme ud i vores lokale klub. Og dem, der er nybegyndere, og dem, som ikke har lyst til at spille så mere end 2 gange i ugen, har linjefaget 2 gange. Og det er vigtigt for os som træner, det er, at de først og fremmest har det sjovt. Hovedmålet er ikke, at de bliver bedre, at de bliver elite-spillere og skal spille om Danmarksmesterskabet en dag, men det er, at de har det godt, når de er her, at de har det sjovt, og at de også får noget ud af det, at vi er gode ved hinanden. Og det er også en vigtig ting at prioritere, at de får nogle ting med, nogle redskaber med, og det er både mentalt, og det er taktisk, og det er fysisk, og teknisk også, ikke mindst, hvad de kan gøre for at vinde de afgørende bolde, kan man sige.